Jamen, der er ikke nogen debat. Jamen, jeg er jo egentlig uhyggeligt til mode over, at det kan lade sig gøre at fjerne et emne fra den offentlige debat, for det er jo det, der sker. Altså, politikerne siger, jamen, det er en død sag i Danmark, så det snakker vi ikke om. Og medierne har jo faktisk også opgivet at få politikerne til at snakke om det, så der er ikke nogen, der nævner det. Det er jo fraværende. Altså, når en klimaekspert, som mandag morgens hyppigt anvendte Per Malstrup, kommer ud og snakker om, hvad der skal redde kloden, så siger han jo vindenergi, solenergi og bølgekraft. Han nævner aldrig atomkraft. Og jeg mener, det er en politisering i virkeligheden, fordi man har jo fjernet den største energikilde, den største CO2, en af de største CO2-frie energikilder, har man fjernet fra debatten, og den må ikke nævnes. Og det lever så sådan nogen som han op til, og nej, det må vi ikke nævne. Det mener jeg er uhyggeligt.